Vi skal til det igen. Lave et interview med Nick. Sådan som vi efterhånden har gjort en del gange siden 2016. What? Siden dengang Nick kæmpede sig tilbage til livet efter en meningsløs ulykke på havnen i Strandby. Her forsøgte han at redde 2 fiskere fra bunden af en fiskekutter. Men fiskene havde udviklet dødsensfarlige gasser. De 2 fiskere omkom, og Nick blev i sidste øjeblik reddet fra døden. Men han pådrog sig en voldsom hjerneskade. De her hvide plet her, det er de skadede områder. Og nu mødes vi med Nick igen på en restaurant i Frederikshavn. Her har vi tidligere talt med ham. Og det er du ikke? Selvfølgelig er jeg ikke det. Hej Nick. Velkommen. Ja, tak. Vi sætter os ud i gården her. Ja. Nu skal vi have en ny status. Faxe Kondi. Ja. Allerførst, Nick. Jeg skal lige høre, har du røget en joint, inden du kom herind? Nej. Og det kan jeg være helt sikker på, at du ikke har. Ja. En status på Nick og det svære liv. Der har vi ham. Nick for søren af. Hej Nick. Goddag. Godt at se dig. Du har fået nyt look endnu en gang. Jo tak. Og Nick, du har sådan fået udskiftet. Nej, det har du så ikke. Nej. Nej, pyt. Drikker du selv kaffe? Nej. Nej, men du har begyndt at tilbyde det. Ja. Nå, jamen det var da pænt af dig. Ja. Skal vi sætte os herover? Ja. Jeg har siddet og kigget på din Facebook-profil. Jeg har sådan siddet og scrollet igennem månederne her, og der er jo flere ting, jeg falder over. Du har sat huset til salg. Ja. Hvorfor det? Ja. Og jeg var på top for mig. Så glemmer man de ting, som sker. Og så når man holder op med det, så kommer alle ting tilbage. Ja. Så hver gang, at jeg blinker, så får jeg flashback. Ja, der er sket mange ting i huset her, Ja. som du gerne vil slippe væk fra så. Ja. Jeg skal ikke være her. Nej. Jeg kommer at blive og jeg har brug for udfordring. Og der er ingen udfordring her i byen. Men du har jo boet i Frederikshavn i rigtig mange år. Det er vel også her, du har dit netværk, familie? Det netværk, som jeg har, var mere et skidt netværk. Det er jeg med på. Så det er faktisk det, du gerne vil væk fra. Ja. Så det er simpelthen fordi, du er godt og grundigt træt af alt det lort, du har været ude i. Ja. Gonzo laver du rigtig mange opslag med. I er ude på ture. Ja. Men Bassi, Nick, hvad er der sket med Bassi? Først så gav jeg ham væk. Og så dør han. Hej med dig. Hvad er det nu, den hedder? Gonzo. Og hvad hedder den lille? Det er... Bassi. Det er Bassi. Det er rigtigt.
Hvad er det med dig og hunde, Nick? Hun går godt igennem der. Hun bliver ved din side. Så de er meget trofaste. Og det var Bassi også. Ja, Det er sjældent, man ser dig ked af det, Nick. ja. Ja, Men der bliver du virkelig ramt, kan jeg mærke. ja. Den er hård for Nick, den her. Både under vores interview, og her, da vi var i huset hos ham. 2 sekunder. Han beder derfor om en lille pause. Og da han kommer tilbage, har han noget med, som vi ikke har set før. Hvad er det der? Don't. Det er en joint. Får det dig til at... Jamen, ja. Få mærke mine ben. De er spændt op hele tiden, ja. Det, ja, hold da op. Det er som et træ. Ja. Og er det det, du så kan få til at slappe mere af? Bare det ligger lidt. Hvor er du den derfra? Godt. Og det er ikke af en læge. Nej, ikke nu. Så får du ro på nu. Ja. Nick ryger altså joints. Det vender vi tilbage til. For vi er ikke helt færdige med snakken inde ved bordet. Der er lige et spørgsmål mere. Jeg har jo også kigget på Facebook, at du er jo begyndt at komme en del til København, Nick. Ja. Skal du til at være københavner? Ja, tror jeg. Nick Vejle i København. Det havde jeg aldrig nogensinde troet, det må jeg sige. Jeg har fundet en CP. Okay. Den søde pige, Nick taler om, hedder Hanne. De to begyndte i efteråret 2024 at skrive sammen, og nu ser de hinanden jævnligt. Fortæl om Hanne. Ja, hun er den person, som fik mig i gang med at komme ud. Okay, så hun har ligesom udvidet din horisont. Ja, Hun er også en stor støtte for dig, er hun ikke? ja, Tata har hjulpet mig med mange ting. Ja, hun er jo bare god. Og så vidste at jeg bliver kigget. Så ved hun, at så vil jeg gerne gå væk. Så holder mig. Ja. Så kan du ikke gå nogen steder? Nej, hun er god. Vi nærmer os sommeren. Nick skal flyve til København. Men inden han tjekker ind, har han noget, han skal. Vi skal lige tale om joints, Nick. Vi er enige om, at de joints, du ryger der, det er jo ulovligt. Ja, Det må da være stressende at skulle skaffe dem. ja, Nu har du talt om et skidt netværk. Altså, det er jo stadigvæk med til at holde dig fast i, at du er ude i et skidt netværk og skal have fat i de der joints. ja, Men det er du villig til at gøre, fordi det hjælper dig. ja. Jeg er ligeglad med, hvad jeg skal gøre. Jeg kan bare have det, som vi gør. Det, at det trods alt er ulovligt, det må da også være lidt stressende. Altså, hvis du bliver stoppet af politiet. Har du prøvet det? Ja. Hvad så? Nu kigger jeg til
mange kan godt forstå det. Så jeg får bare lov til at gå videre. Efter den lille rygepause er Nick klar til lufthavnen. Hej, Hej Nick. kan Hvordan har du det? godt nok. Det er godt. Skal du til København i dag? Ja, tak. Skal vi have printet et boardingkort til Ja, dig? tak. Ja. Læg i øvrigt mærke til den grønne snor, han har rundt om halsen. Det er solsikkesnoren. Det var også noget, vi snakkede om hjemme hos ham. Så har jeg jo lagt mærke til, at du har skrevet flere gange, at du er begyndt at bruge den her solsikkesnor. Ja, Har du den, eller hvad? ja. Må jeg prøve at se? Altså, det er også ret vildt, at du ligesom er gået med til, at du skal have den på. Ja, For den sender jo signal om, at her er en, der kan have brug for hjælp. ja. Men så kommer jeg derud. Men Nick, når nu du tager en solsikkesnor på, så viser du jo omverdenen, at du har et handicap. Ja, Det tænker jeg da, det er da ikke noget, du sådan har lyst til at gå og skilte med. nej. Men det gør du alligevel. Ja, nu er min situation, som den er, og så jeg er sådan set ligeglad. Er du klar til at gå igennem? Ja, Skal vi se, hvor langt det er? Flyet. hvor længe? Cirka 5 minutter. Det er ved at Fedt. gøre klar til at skal lande, ikke? Ja, Ja. Hvordan er det egentlig at skal gå rundt ud i lufthavnen og med en flyver for dig? jeg er det. Ja, der er ikke noget værre. Hvad er det, der er så slemt? Alle de der mennesker, og alle de der lyd. Hvad gør det ved dig? Hvis jeg bare tror det, så fryser man krop. Og så kommer det mere. Så jeg gik den her vej i dag. Ja, det må du gerne. Er du okay? Ja. Er du god til at flyve, Nick? Synes jeg. Er der noget, du synes, der er svært ved det? Eller er det, at der er mange mennesker? En flyet hvis at jeg skal se bag. Men der er det jo, vi gør det der, du kommer først ud. Ja. Ikke også? Så er der ikke rigtig andre mennesker jo. Skal jeg prøve at kigge, om der er noget? Ja. Skal jeg gå op og tjekke det? Det gør jeg lige. Du vil jo helst sidde foran i flyet, og ikke bag i flyet. Hvad handler det om? Når man ser bagved, så kan man jo se alle dem der inde i flyveren. Så kan min krop også komme op. Så det er bare nemt at se foran. Jeg havde ikke tænkt over det der med, at man ikke kan se dem. Jeg havde egentlig altid troet, at det måske var rart, at man havde dem foran sig. Nej, det er forfærdeligt. Det er fedt, du siger det. Det er godt, du siger det, fordi så kan man jo... Altså, det skal jo være bedst muligt for dig, ikke også? Ja. Ja. Række 5 Ja, og Fox. Ja, tak. vi ses, min Ja, ven. ses. Ikke også? Pas på dig selv. Ja, tak. Hej. Hej, hej.
En ting er jo så, at Hanne bor i København, men du er jo også flyttet til København, fordi du skal mødes med en læge, der hedder Tina Horsted. Ja. Hvad er det, du gerne vil have Tina Horsted til at hjælpe dig med? Hun er jo cannabis, så kan jeg få det på recept. Og hvad vil det betyde for dig? At det bliver meget nemmere. Det har været et spændende år, må jeg sige. Ja, på mange måder. Også lidt hårdt til tider. Hej. Hej Nick. Hej. Hej. Nick. Kom ind og sid ned. Vi dykker ned til på 3 meters dybde. Det her havde jeg jo aldrig troet var et trykkammer. Det er jo en dagligstue.